Velkommen tilbage, folkens. Så har vi lige lidt mere Halloween-åbning. Lad os håbe, at min søn og jeg vi lige kan få lidt held. Så er Mr. Long lige med. Ja. Ham kan I også gå ind og følge. Han kan rigtig godt lide Dragon Ball. Ja, 10 ud af 10. Okay. Vi tager lige en foran her. Phantom. Chandelure. Lad os se, hvad held vi har her. Pikachu! Ja, den tager jeg. Det er min. Og så er det Brandons tur til at åbne. Ja. Mr. Long. Ja. Nu skal jeg lige åbne den ordentligt også. Skal jeg bare... Et kort foran, og så vende om.